Halløjsa, så idioten har kraftet mig igen. Så gik det sgu ikke lang tid, før han kunne finde hen til YouTube'en og for at fortælle hele verden, at den ikke er, som den plejer at være, men det har vi nok opdaget. Der har vi set ud af vinduet, altså. Jeg ved ikke lige, hvordan man kan se, det er stadigvæk grå vejr. Det er godt nok, at det bliver mørkt nu. Og det, som jeg glemte de sidste par gange, det er, at Askebjørn, han har også noget, skal sagt. Og så glemte jeg også, at jeg fortalte en skrækkelig nyhed, det er, at Grev Sparegris, han har været ude. Men nu er han tilbage igen. I fin topform. Gode gamle Sparegris, han har også dagens ord. Jamen ja. Det er en stor sponsor. Og så skal vi til dagens begivenhed, nemlig unboxing. Og så prøver jeg til unboxing, nemlig. Og det handler om sådan en lille ordning her. Ikke særlig høj, men lidt buttet. Og den har som svagt enden oppe i toppen der. Og så en lille en nede i bunden. Og den tom gør sådan, så ikke ryger ud. Og det er sådan en kombinationsvare, det her. Det hedder Sweep Swap. En lille solvand nede fra Tyskland. Som simpelthen, jeg ved ikke om dem, der har fundet på det. De kunne godt lide cola, og de kunne også godt lide orange. Og for at gøre det endnu bedre, så tog de samtidig bare de to ting op og blandt sammen, og så havde sådan en strip swap her. Det skulle være sådan en der, som der var både cola og orange i. Lad os lige prøve at smage på sagerne, skal vi? Det lød sagde nemlig ret sprød, den der, eller hvad nu siger. Og lad os så smage på den gang. Det smager og sagt, det er jo super godt. Det er en god blanding. Dansk produkt. Og husk, jeg streamer hver dag på twitch.tv/laggerfrom.dk. Og I kan få at løbe og se mig i morgen tidlig igen. Der på sådan cirka 7-8 tiden. Skal vi sige, at vi ses der? Det tror jeg nok, vi gør. Indtil da, happy streaming. Hej hej.